så er klokken to. Klokken to. Og der er lidt tidligt med aftensmad, jo. Tænk på at stege den der medisterpølse. Men så gennem det sidste bernæssauce, gennem det til på lørdag. Der er en medisterpølse tilbage. Så bare koge nogle ris. Så gennem den der bernæssauce, gennem den her til på lørdag, der er en medisterpølse med. Eller gennem den til næste uge eller sådan. Fordi der er lang tid. Der er lang tid til fredag morgen næste uge. Hvor min YouTube-penge kommer. Det kan vi også gøre. Lige skrue op for 8. For at få gang i stegepanden. Så lige køle noget fedtstof på. Jeg skal spise op halvdelen i dag og halvdelen i morgen. Jeg har virkelig taget meget på i vægt, men så min mave der simpelthen vokser, men det bliver ved nu. Jeg er så blevet ved. Min mave kan simpelthen blive ved sådan der. Så man ikke kan gå og stå til sidst. Hvor de bliver simpelthen så tykke, at de bare ligger i sengen. Så har de sådan nogen, der kommer til dem med mad, og de bliver så tykke til at gå ned og handle. Så støtter de mad online. Men det er jo med mennesker, der er meget helt madmisbrug. Så bestiller, jeg har jo ikke tusindvis af kroner til at ligge og ringe og bestille far, burger og pizza. Så der er nogle mennesker, der depressioner og ensomme og sådan nogle ting, der bare sidder og æder op hele dagen derinde. Og ringer pizza og burger og sådan noget, fordi de får det godt, de har det godt, mens de spiser. De er på en krop, narkotika nærmest. Så de har det godt lige der, når de sidder og indtager maden. Når de spiser sådan en lækker stor burger der. Når man får det godt, så vil man gerne. Hvis man har det dårligt, så vil man gerne have mere af det. Det er derfor også alkoholik og drikker og folk tager stoffer og sådan noget. Folk, der har psykisk lidelse, så kan man mærke, at de så drikker en af guldøl, og det faktisk det hjælper. Det lindrer sådan lidt, hvis de har angst og uro og depression og sådan. Så de drikker på enkelt øl og sådan, så gør de det. Jeg skal ikke bruge den her. Jeg er ikke helt vågnet nu. Jeg står, hvad jeg står og laver her. Jeg håber, vi skal åbne den her. Bare koge nogle og lige vaske den igen, fordi den har været nede i kød. Der er masser af bakterier og sådan noget kød. Det er derfor, man skal strege sit mad. Der er masser af døde dyr. Der er masser af bakterier og sådan noget. Det er derfor, man skal gennemstrege sit kød og sådan. Jeg skal gemme den sidste par, der er medisterpølsepulsen. Det er der bare næste. Så der kommer nogle penge på fredag næste uge. Man kan bruge 150 af det. Jeg tænker også gemme 3.000 til næste måned.
tror, han er bedst af en. Skal ikke stå her i håndvasken. Nu er der ikke nogen, der har den køkkenvaske. Vi gør blive lange, fordi jeg står og gør de ting her. Så jeg lige skal, er der to ting her, jeg lige skal tage dem med nu. Så det tager længere tid, fordi jeg skal gøre de her ting her. Så det er sådan, jeg klarer mig længe. Det er også en lov for popcorn, så jeg kan ligge her derude. Nu er der heller ikke så meget opvaskemiddel tilbage. Jeg ved ikke, om jeg har en ekstra en. Det er ikke sikkert. Så lad os lige gemme den sidste chat her. Jeg er ikke sikkert, at jeg har mere opvaskemiddel. Så gør jeg bækken gang. Jeg mener, jeg har noget her. Det har vi. Er I med der? Der er også så mange måneder her. Så jeg tror ikke, det er så god idé at bruge det der vinduesrens. Hvad er sådan noget, der er giftet for øjnene og sådan noget. Jeg har pustet briller mange over det her. Det er så giftigt både indenøjne og forøjne og så. Yes, lad mig lige blive færdig med det her. Der er så mange ting, jeg skal have det der. Så må lige løfte den op her. Og den skal faktisk, må lige slukke nu. For den skal være på, så mit afløb ikke bliver stoppet så. Så meget, I må lige gøre det over to gange. Nu smelter det der. Smelter, fordi der går så langt. Må lige skrue ned på 7 allerede nu. Fordi der simpelthen går så lang tid med det her. Så. Men det er jo del af, hvordan jeg forsøger at klare mig selv alene jo. Den her skal være så sag, fordi der er olie. Der er olie på låget her. Så skal jeg bare sætte noget vis op. Nå, jeg kan få lov til det engang. Nå, jeg kan også se, hvordan det ser ud det her. Bordet her, det skal være til sag det her. Det er simpelthen, fordi der, når jeg lægger popcorn, der er olie ned i. Jeg kan se, der er sådan nogle ringe. Jeg tror, det er olie. Lad os nu smide den batistapølse på. Smid den på stegepanden. Så lad os lige køre det her af først. Og så kan jeg lige rode og få sat ris over med det samme nu. Så må jeg lige stå og rode med det der. Og nu skal jeg spænde også smidt. Så kan jeg lige gøre det så lige midt i min opvaskegøjer så lige med. Der er masser af vand her, jeg kan stille og kæmre. Så må det tørre. Så. Det er pose. Jeg spiser bare nu om en halv times tid, og så kan jeg et stykke brød i aften. Det er jo færdigt for dag, så det er bare at gå i organ tidlig seng.
Mange døre i mit køkken, bare sådan et hele labyrint her. Så lad os nu tørre det der, ikke? Så jeg kan komme videre med, at jeg skal sætte mig lige så. Så på lørdag og søndag og sådan. Det var den næste uge. Og spise onsdag, torsdag, så er der penge i fredag, så er der spørgsmål. Så langt så tager jeg det altså hårdt. Det tager mig nærmest 10 minutter eller så. 12 minutter nu, så gør jeg nok 2 dele, fordi jeg kan ikke gøre noget. Jeg kan ikke nå det. Så der skal gøre de her 100-vis bevægelser, så står sådan her. Så står hele tiden sådan her. Og vi laver bare 2 ting. Vi har tænkt mig lige prøve at gøre noget ved det der. Så først lige tager jeg. Vi skal tage stege den der pis, der steger nu. Den skal jo vendes. Brug sådan en her. Brug filetkniv, fordi den drøber kommer fedt på. Så man kan altså ikke bare lægge den på bordet. Så den skal allerede vendes nu. Sæt ris over nu. Så spiser ris med tamari. Det tog lang tid, men det gør det på meget hvert fald. Så. Der er noget her. Så, men jeg skal jo ikke gøre noget. Så. Lad os bare skrue ned på 6,5.